alarmcentral. Jeg har kørt ud i cykel og slået mit knæ Lige på linje. Det er alarm. Jeg har kørt ud i cykel og slået mit knæ Lige på linje. Det er alarmcentral. Jeg er lige blevet overfaldet og bestjålet. Politiet lige nu. Er du taget narkotika, er det korrekt? Men det er jo ligesom din egen skyld, ikke? Chef. Du er heldigvis tilbage på gaden efter i morgen. Det er jo dejligt. De ringer. Det er alarmcentralen. Hallo? Taler jeg med Iben? Hej, skat. Har du drukket? Nej, det har jeg ikke. Ja, for helvede. Hvem er du sammen med? Iben ved personen, du er sammen med, du har ringet 112. Nej. Er du blevet bortført? Ja. Iben? Hvem er det? I skal ikke blande jer. Kommer mor nogensinde hjem? Jeg er fra politiet. Vi er vogtere. Og en, der har brug for os. Det er ikke din opgave, det her. Kør efter. Han blikker af. Han er ved at køre motorvejen. Han må se dig. Tag den 6-årige pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer Så hjem. stopper du. Er du der? Du må ikke Iben? Så er jeg tilbage. på igen. Nej, det gør jeg heller ikke. Det gør jeg heller ikke. Prøv at høre. Det vi skal gøre nu. Jeg vil bare hjem Det er- med Silde og Oliver. Ja. De skal ikke være alene. Nej, nu skal du høre. Det vi Jeg skal gøre forstår nu, ikke? ikke, hvorfor det er, han gør det her. Iben! Ja. Nu hør du lige på mig. Du er nødt til at finde noget at forsvare dig med. Der er hjælp på vej til dig, men vi er nødt til at have en plan B, okay? Jeg dør. Nej, du gør ej. Prøv at høre. Der er hjælp på vej, men hvis han når at standse, før vi finder det, så skal du kunne forsvare dig selv. Ikke også?